Så laver 200 dødløft, og at bænk har ikke rigtig prøvet endnu, fordi der er stadigvæk nogle ting, motorisk, der synes jeg er et problem. Men okay, så det var det. Det er sindssygt optur i år, det er sådan noget der. Ja, selvfølgelig. Du skal bare ikke, man ved, at det så er det sådan, det er bare dårligt hul for skolen. Man skal bare ikke være affilieret med det. Det er pause. Nej, men pause kan jeg også lave flere. Flere? Ja. Du lavede 6 nu. Ja. Hvor mange får du lavet pause? 8. Ja, 12. Det er meget hårdere. Altså, jeg kører 10 minutter for 100. Prøv at se, okay. Og jeg kører 6. Jeg har faktisk spillet langt, men jeg er i Danmark.